verden er blevet dum. Hvem trækker i trådene, hvem styrer den klum? Vi ser, men vi ser kun det, de vil vise. Medierne sælger os frygt som en krise. Psykologisk krigsførelse bag en skærm. De planter idéer, de ændrer din hjerne. Television er mere end et navn. Det guider din tanke, det stjæler din plan. Dem med magt har for længst lagt strategien. Hvordan vi bevæger os, hvad vi skal sige. Vi klikker, vi swiper, vi følger og liker. De holder os fast i et netværk af speaks. Er vi frie eller fanget i et bur? Er vi vågne eller blændet af en mur? Vi jagter lykke, men freden er væk. Vi lever, men hvornår mærker vi den ægte effekt? Er vi mennesker eller blot en maskine? Kører på repeat som en loopet rutin. Året til 16, knokler som slaver. Venter på pension, når vi næsten er bag. Ser du frihed, eller ser du et fængsel? Et liv på et skien med et bur med en lænke. Flere timer med chefen end dine egen børn. Kalder det et liv, men det føles som en løgn. De sælger dig drøm, men giver dig gæld. Lover dig ro, men du mister dig selv. For hvad nu hvis lykken var noget vi skabte? Ikke et tal på en skærm, men den vej som vi valgte. Er vi frie eller fanget i et bur? Er vi vågne eller blændet af en mur? Vi jagter lykke, men freden er væk. Vi lever, men hvornår mærker vi den ægte effekt? Ser verden i flammer, men ingen der slukker. Vi jagter profitter, men sjælene drukner. Vi kalder det valg, men hvem satte de grænser? Hvem skrev manuskriptet til livets sekvenser? Jo, hele verden er blevet dum, men jeg nægter at tie, nægter at forstumme. Vi skal vågne og se bag kulissen, for først når vi ser sandheden, kan vi bryde med krisen.